Er vi tilbage til Christopher Froomes præstation i dag. Den så jo næsten umenneskelig ud, og det har fået mange til at stille spørgsmålstegn ved, hvordan det kunne lade sig gøre. En, der måske kan hjælpe med det, sidder nu klar hjemme i DR-byen. Velkommen til dig, Peter Møller Christensen, Ph.D.-studerende. Du arbejder med at optimere træning til eliteidrætsudøvere i et samarbejde mellem Institut for Idræt og så Team Danmark. Hvad er det, Team Sky de er så dygtige til? Vi så det med Wiggins sidste år, og nu ser vi det så med Christopher Froome i år. De er gode til at sætte det rigtige hold sammen, formår at optimere på alle de parametre, der er. Altså, jeg har ikke arbejdet med Sky, men altså det, man også hører ude i byen, det er, at de bruger rigtig mange ressourcer på alt. Træning, testning, udstyr, kost og så videre. Ikke? Og den cocktail, den høster de frugterne af, kan man sige. Og så specifikt på Christopher Froome, når man ser ham rykke i dag, mange andre ryttere, de rejser sig op og træder lidt tungere gear, når de angriber. Chris Froome, han træder en utrolig høj kadence, og når han skøjter væk fra konkurrenterne, hvad er det kræver at køre på den måde? Banalt set, så kræver det, at du kan lave nogle watt, og han ligger der og laver plus 400 watt og mere til, og om du gør det med en høj eller en lav kadence, det er lidt firkantet sagt underordnet. Det kræver, at du har et veludviklet kredsløb og nogle veltrænede muskler. Så kunne man forestille sig, at Sky måske ved, hvad der er hans optimale kadence, og fundet ud af, at det er vigtigt for ham at køre med høj kadence, hvor der er andre rytter, der er kendetegnet ved, at de kører tungt. Men du skal kunne lave wattene, og det gør han rigtig fint, og han kan så øjensynligt bedst gøre det med en høj kadence. Og netop det der med wattene, vi ser også Chris Froome, han kigger rigtig meget ned på sin wattmåler ned på styret. Hvordan bruger han den der wattmåler, når han kører op ad Mont Ventoux? Jamen det er jo et rigtig godt redskab, hvis man i testsammenhæng ved, hvor mange watt man kan træde over i en given tidsperiode, det vil altså 5-10 minutter, en halv time. Så har han det som en sikkerhed, så han ved, at han ikke brænder motoren af, eller heller ikke ligger og kører for langsomt. Så han har det som en sikkerhed, så han har nemmere ved i virkeligheden at pace sig selv og mærke efter. Så det giver ham en sikkerhed. Så det er et rigtig godt redskab. Og når man så ser sådan en præstation som Froomes i dag i cykelsporten, så kan man jo ikke lade være med at tænke på doping. Hvad siger du til det? Jeg vil tillægge mig den optimistiske vinkel, og jeg tror i hvert fald på, at langt størstedelen af hans præstation her, det er betinget af hans veludviklede genetik og gode mennesker, der omgiver ham. Men vi kan jo ikke udelukke det med cykelsportens historik i mente. Der kan være doping indover, men jeg vil tro på det bedste i folk. Jeg vil ikke dømme folk på forhånd. Og han er et unikt talent, som de formår at, kan man sige, at udløse, og det er i hvert fald den historie, jeg gerne vil tro på, men derfor kan jeg ikke udelukke, at der kan være andre ting i spil. Peter Møller Christensen, tak for din vurdering og din tid. Henrik Lindiger, det kan godt være, at videnskaben siger, at man ikke kan fastslå, om Froome er ren eller dopet, men de her rygter og de sociale medier, de buner jo med folk, der påstår, at han må være på et eller andet. Hvorfor opstår den her mistanke? Jamen, som vi også hører fra studiet, så er det jo cykelsportens historik, der gør det. Enhver præstation, der stikker ud, og det gør Froomes præstation, vil nødvendigvis blive underkastet en eller anden form for mistanke. Man kan sige, efter det, der skete i vinter med de mange dopingafsløringer, der var med Tour de France før i tiden, havde løbet måske bedre af ikke at have en supermand, ikke at have superpræstationer, men i stedet for at have en række jævnbyrdige folk, der kæmper om sejren. Det ville i hvert fald have været mere troværdigt, og det går så ud over Froomes eller flotte præstation. Og hvad kommer der så til at ske nu i resten af turen? Jamen altså allerede morgen formiddag har Froome jo pressekonference. Der kommer helt sikkert en masse spørgsmål om, hvordan i alverden han kan lave den her præstation. Han kommer til at levere flere store præstationer i ugens løb. Han kommer til at få flere spørgsmål. Jeg tror, han kommer til at vinde Tour de France, men jeg tror også, han kommer til at gå igennem alle de dopingtester. Han bliver testet hele tiden jo, som han bliver sat ud for, gå igennem dem uden problemer. Det føler jeg mig helt overbevist om. Og hvad så, når de tester hans prøver om 10 år, står han så stadigvæk som vinder? Det ved jeg ikke. Vi får se. Only time will tell, som man siger.